kiat asmun taamasaqqummissivoq piakaalviuterfiiqqissaarput tamatumuuna kalaallunaanu uuraani pillugu saqqummiusissaami taannalu ima aallartippoq. Allerførst billedet, det er oppe fra plateauet ved Kvanefjeld, hvor man kigger hen mod Ilimausakfjeldet. Så det er sådan, som det ser ud i øjeblikket, og måske kommer det til at se sådan ud i de næste mange hundrede år, og måske kommer der til at ske noget om en del år. En anden ting, som I måske kan se dernede fra, det er det her kort, som er et geologisk kort. Og det I også kan se forhåbentlig, det er, at herude i det isfrie område, der er en række forskellige farver. Og de forskellige farver, de udtrykker forskellige geologiske miljøer, forskellig geologisk historie. Og noget af det, der er godt, hvis man kigger på vurderer Grønlands mineralpotentiale, så er det, at Grønland har en meget lang historie, meget kompleks historie, med mange forskellige geologiske miljøer. Det giver alt andet lige meget bedre mulighed for at finde nye råstoffer. Og herunder altså også uran. Men i virkeligheden så ved vi ikke alt for meget om uran i Grønland. Og det hænger lidt sammen med det forhold, at da man i 50'erne, 55, begyndte at lede efter uran til brug for en dansk energiforsyning, så fik man ret hurtigt fokuseret på Kvanefjeldsområdet, fordi man havde ligesom en vis idé om, at det kunne være et interessant område, fordi det havde været undersøgt i mere end 100 år i forvejen. Og det kan man sige, succesen, hvis I vil tillade mig, at jeg bruger det ord, betød, at man ligesom fokuserede der og blev der. Så det var ikke sådan, at man havde meget aktiv efterforskning mange andre steder. Og den efterforskning, den foregik så frem til 84 i virkeligheden, da det sidste af projekterne, Risø-projektet, lukkede og slukkede. Fordi på det tidspunkt var man i Danmark blevet enige om, at Danmark ikke skulle basere sin energipolitik og energiforsyning på egen kernekraft. Og dermed tog man så også det næste skridt og sagde, at derfor skal der heller ikke være uran-efterforskning i Grønland. Dengang kunne Danmark jo bestemme det. Og så i perioden fra 1988 og frem til oktober sidste år, har der altså ikke været nogen efterforskninger. Det giver selvfølgelig et stort hul i den mængde af viden, som vi har om uran. Så man må sige, at vores samlede geologiske viden om mineralforekomsterne, den er i virkeligheden temmelig beskeden. Men vi ved en lille smule. Der var den. Det er lidt svært måske at se, men i virkeligheden så viser de her kort, her i hele Grønland, og det her Sydgrønland, og her over Østgrønland, en angivelse af uranindholdet i en række prøver, som vi har indsamlet med helt andre formål. Altså hver gang vi har været ude og tage nogle prøver, måske fordi der skulle laves et geologisk kort i et bestemt område, så samler man prøver for at kigge på bjergarterne og vurdere dem, og så analysere dem. Og de analyser har vi så kigget på og sagt, hvad er i virkeligheden uranindholdet, sådan, når vi kigger på bjergarterne på den måde. Så det betyder ikke, at vi så ser, hvor der nødvendigvis er høje. Det er ret tilfældigt. Men i lighed med det kort, som Leif viste tidligere, hvor man kunne se de geofysiske målinger, og man kunne se, hvad der var højt og lavt, så kan man også på den her måde få et vist indtryk af, at Sydgrønland, sådan generelt bjergarterne, vi har nede i Sydgrønland, har forhøjet uranindhold. Der er også områder eller bjergarter omkring Nuuk og heroppe i Diskobugten, hvor der også er relativt høje værdier.
der er en ting, man lige skal huske på, når man kigger på kortet her. Det er en rigtig kedelig måde at plotte på i virkeligheden, fordi høje værdier, de får altså en ordentlig plamage. Så det ser ud som om, at hele det område, det er forhøjet. Og sådan forholder det sig ikke. Det er altså enkeltprøver, som vi har prøvet at ligesom vise på den måde. Hvis vi sådan også kigger lidt på den viden, vi dog har om uranforekomsterne, så er der herovre samlet navnene over en række af de forekomster, som vi kender. Og her i denne her kolonne, så er det de mineraler, som indeholder uran, der er vist. Og det er sådan, at det ikke er helt ligegyldigt, hvornår eller hvad det er for et mineral, for at vurdere, om det er en forekomst, som er interessant økonomisk. Og der er selvfølgelig også, spørgsmålet om, jamen, hvor rig er den? Altså, hvor lødig er den? Hvor meget er der per ton, for eksempel? Og så er der det næste spørgsmål, som man også altid skal have oplyst, det er, hvor stor er tonnagen? Så det er altså, man kan sige, kvaliteten og tonnagen, enten vi snakker uran, eller zink, eller guld, som er det, der angiver, om en forekomst er interessant eller ikke interessant. Og det har vi så lige plottet her. Men derudover har vi for nylig også lavet en rapport, som gennemgår de geologiske miljøer ret systematisk, og hvor vi kombinerer vores viden om, hvor man kan sige, hvor er fælderne, de geologiske fælder for uran, og så den geologiske opbygning af området, så kan man forudsige, hvilke områder, som er mest interessante med hensyn til fund af nye uranforekomster. Den rapport, den har vi udgivet på engelsk, fordi den er ment som en guide, kan man sige, til eventuelle efterforskningsselskaber, som måtte være interesseret i at lede efter uran i Grønland. Og vi har kunnet lokalisere 66 områder, så den forholdsvis store områder, så det er ikke en lokalitet, men det er sådan ligesom et geologisk område, hvor der kunne være interessant, og ud af dem er særligt 7 områder, kan man sige, har vi vurderet som de mest interessante. Rapporten er ikke specielt let tilgængelig, men let læselig for ikke-geologer, men den er let tilgængelig, fordi den kan altså downloades fra vores hjemmeside. Og nogle af de områder, der er interessante, det er blandt andet Thuleområdet, Thulebassinerne, og så de sedimentære bassiner, man har heroppe i Nordøstgrønland og i Østgrønland, og så også hernede syd for Qaqortoq, og hvor man har nogle sandstensformationer, som også kan være rimelig interessante, og hvor vi i forvejen kender enkelte lokaliteter med forhøjet uran. Nu vil jeg prøve at snævre det lidt mere ind til at dreje sig lidt mere om Kvanefjeld. Og faktisk, nu står der fra 80 til 83, men i virkeligheden var det fra 79 til 83, at Risø forestod undersøgelserne af Kvanefjeldet. Og dengang handlede det kun om uran. Der var ikke noget verdensmarked for de sjældne jordartsmetaller. Jeg lige vil sige, vi kendte den godt, for vi kendte godt det periodiske system, men det var ikke noget, der interesserede os fra en økonomisk synsvinkel. Der var ikke noget marked for andet end uran og måske fluor på det tidspunkt i Kvanefjeld. Og man gjorde så det, at man lavede en meget stor tunnel, cirka 1 kilometer lang tunnel,
vandret tunnel ind i fjeldet for at udtage meget store prøver, så man fik nogle repræsentative prøver at arbejde med i Risø, eller på Risø. Så man tog 4.000 tons, hvilket var cirka halvdelen af det materiale, man havde taget ud til formålet, og sendt til Risø. Og den anden halvdel, 4.000 tons, ligger stadigvæk i Dyrnæsdalen. Og det, der blev taget til Risø, der ligger bunkerne, altså halvparten til de her, ligger på Risø stadigvæk. Der er 3.000 tons tilbage, og der er cirka 1.000 tons, som blev processeret og ligger her som talingsbassin. Fordi man kan sige, at det, der Risø-projektet meget gik ud på, var at finde en metode, hvor man kunne få uran ud af det ret komplekse mineral, som hedder stenstropin, som er i Kvanefjeld, og som er et unikt mineral. Der er ikke andre uranforekomster, som baserer sig på det mineral. Så derfor skulle man finde en metode, som var egnet specielt til det mineral. Og det fandt man for så vidt også. Men da projektet var færdigt der i 83, så var priserne på verdensmarkedet helt i bund, og interessen for kernekraft var også i bund. Så det vil sige, at der var simpelthen ikke stemning for noget som helst. Så projektet blev lukket ned, og Kvanefjeld lå så hen frem til 2007, indtil at selskabet Greenland Minerals and Energy fik licens i området, fordi på det tidspunkt var de sjældne jordartsmetaller pludselig blevet meget interessante. Og de havde fundet ud af, at i stenstropin, altså i uranmineralet, var der et relativt højt indhold af de sjældne jordartsmetaller. Men det, at de findes sammen i samme mineral, det betyder jo altså også, at man kan ikke producere det ene uden det andet. Så det er ikke sådan, at der er et frit valg, hvis man vil producere på Kvanefjeld, at man så kan sige, jamen, I kan bare producere sjældne jordartsmetaller, og så ikke uran. Fordi uran vil komme ud. Man kan selvfølgelig principielt sige, jamen, få det ud, og så kan man vælge at lade det ligge, hvis man synes, det er fornuftigt. Men man kan ikke reelt vælge. Så det er ligesom en enten eller. Enten får man hele pakken, eller også får man ingen af delene. Derudover er der også et andet biprodukt, nemlig zink, og måske også fluor fra forekomsten. Hvis vi kigger på sådan en skitse her, set fra luften, de fleste af jer kender det måske, jeg ved i hvert fald, en enkelt kender det særdeles godt. Så har vi Narsaq her, og Skovfjorden her, og herinde et eller andet sted har vi Narsarsuaq. Og der har GME, de har undersøgt hele intrusionen. Man kan se her faktisk, hvor grænsen går. Det var det geologisk kort Leif viste. Og der har man boret op i det her område, og man har boret op herover, og man har boret op herover ved Kvanefjeld. Og der er kommet meget, altså man har forøget kendskabet og malmreserven ganske betydeligt på den her måde. Men i deres model indtil nu kigger de overvejende på en model, hvor de tænker sig et åbent brud op omkring Kvanefjeld, altså i det plateau, jeg viste i det indledende billede. Og så med en knusestation og formalingsstation oppe i dalen, og antagelig også et processeringsanlæg heroppe af et sted, og så sende tailings over i Tasseksøen, og tailings er altså den del, som den ikke værdifulde del, men som skal opbevares på forsvarlig vis. Og så pumpe produktet den vej ned og udskibe det hernede. Så det er sådan nogenlunde deres setup.
hvis vi prøver at kigge lidt på størrelserne, så er der altså de 3 forekomster. Og igen, så hver gang man har en forekomst, så snakker vi om, hvor stor er den, og hvor god er kvaliteten. Hvor meget er der i per ton. Og i det her tilfælde, så er det her tal, det er millioner ton af bjergarten. Og herover står ppm, hvilket står for parts per million, som betyder, hvor mange gram af uran er der i hver af de 619 millioner ton. Så på den måde får man så en vurdering af, hvor stor og hvor god den er. Og der er så de her 3, og samlet kommer man op omkring 956 millioner ton med en lødighed på omkring 300 gram per ton. Jeg tror også, det er værd lige at understrege, at man kan se forskellige tal. I vil se, det her tal varierer lidt afhængig af, hvilken rapport I kigger i. Og noget af det hænger sammen med, at man beregner tingene på forskellig vis. Man lægger ligesom et nulniveau og siger, at alt, hvad der er under en given værdi, det regner vi ikke med. Og lidt afhængig af, hvor man lægger det nulniveau, så får man forskellige tonnager og forskellige lødigheder. Så derfor er det er ikke et spørgsmål om, at man snyder på vægten eller sådan noget, men der kan være forskellige grunde til, at man ligesom kigger på de her ting. Så det eneste, jeg vil sige til jer, det er, at man skal være opmærksom på, om man taler om de samme ting. Man kan også på det her, ud fra det her, så sige, jamen hvor meget er der så af de forskellige produkter i denne her mængde. Og der er vi så tilbage til en af de første figurer, jeg her viste, hvor Grønland lå ret højt oppe i forhold til de reserver, som er kendt i Australien og Canada og Kazakhstan osv. Men igen, så er det fordi, at Kvanefjeld er den eneste af forekomsterne, som kendes i så godt et omfang, så den kan indgå i de statistikker. Så man skal forestille sig, at den statistik er meget dynamisk, så om nogle år vil den se helt anderledes ud, og Grønland er måske rykket op i gruppen. Man kan også se her en anden ting. De her tal, hver gang der står noget med RE, så de sjældne jordartsmetaller. Og så står der her 10,3 millioner ton. Det er et meget, meget stort tal. Fordi det er sådan, at i øjeblikket, så producerer man cirka 130.000 ton sjældne jordartsmetaller om året. Og så kan man jo se, at hvis man har 10,3 millioner ton, så kunne Kvanefjeld alene, hvis det var, producere rigtig, rigtig mange år. Men sådan er det bare ikke, fordi der er markedskræfter og sådan nogle ting, som spiller ind. Så GME kan altså ikke bare vælge en given mængde produktion. De må afstemme deres produktion i forhold til markedet. Så derfor så har de forsøgt at have et estimat, hvor de siger, at hvis vi producerer cirka 3 millioner ton malm om året, så når de frem til de her 1.360 ton uran og cirka 14.000 tons sjældne jordartsmetaller. Men som jeg sagde, 130.000-140.000 ton om året af sjældne jordartsmetaller. Det betyder, at GME så satser på 10% af markedet. Og det er meget. Det er ikke noget, som man lige får forærende. For selvom at det hedder sjældne jordartsmetaller, så er de ikke sjældne. Og der er cirka 200 projekter rundt omkring i gang med samme opgave. Og et af dem ligger jo lige på den anden side af Skovfjorden, over ved Kringlerne. Så derfor er der
der i øjeblikket skønner vi plads til måske 5 eller 10 nye miner. Og dem, der ikke kommer med i første omgang, de kommer nok ikke med i de første rigtig mange år, uanset om man har en stor reserve. Så reserven alene gør det ikke. Altså, der skal ligesom være en reserve, som er god, og et forretningskoncept, som holder. En anden ting, som figuren også viser, og de her tal, de er altså taget fra GMI's rapporter. Det er ikke noget, jeg har opfundet, men jeg har dog vurderet dem lidt. Det er, at uran prismæssigt udgør eller bidrager med cirka 5% af værdien. Det tal er heller ikke så enkelt at gøre op. Så man kunne godt forestille sig, at de sjældne jordartsmetaller falder i pris, og man kunne også forestille sig, at uran gik op i pris. Så vil den andel altså blive større, så kunne det måske komme op på 10 eller 15%. Men jeg kan ikke se for mig, at der er mulighed for, at uran kunne blive et hovedprodukt. Og det er jo den interessante diskussion, fordi hvis det er hovedprodukt, så kunne de jo, fordi uran er i en større, det er et nemmere marked end på de sjældne jordartsmetaller, så kunne man altså virkelig skrue op for knappen, og Grønland kunne rykke op som en større producent. Men den chance er næsten ikke til stede. Fordi at det indholdet af de sjældne jordartsmetaller og værdien af de sjældne jordartsmetaller i 1 ton af malmen er meget større end uranen er. Uranisjornum tungasut sammineraamata avatangisinut tungasut pilluit saqqummius qassaaq kaataasmunnip uranisjornermi innunnut avatangisinullu sunniutaasinnaasartut pilluit saqqummiussasanitik kamiuk. Ja, nu har vi hørt lidt om, hvor meget uran der er, og priser og sjældne jordarter. Og jeg har også fortalt lidt om radioaktiv stråling. Det sidste, vi skal høre om i aften, det er, hvilke særlige miljøforhold, der gør sig gældende ved minedrift efter uran. Tak for hjælpen. Hvad forskel er der egentlig på uranminedrift og andre miner? I princippet så er minedrift. Man bryder noget malm og knuser det og trækker visse ting ud af det. Så helt overordnet er det de samme miljøproblemer, vi har ved uranminer, som ved andre miner. Det, der gør det specielt, er, at uranminer har radioaktive stoffer, og vi skal holde øje med, hvad der sker med de radioaktive stoffer. Det kunne også tænke sig, at nogle uranforekomster, ud over uran, har nogle ting, som andre malmtyper ikke har. Og et godt eksempel, det er Kvanefjeld. Kvanefjeld indeholder opløseligt fluor, som, hvis man ikke gør noget, vil forurene vandløb i tilfælde af minedrift. Kvanefjeld indeholder også en række basiske stoffer, og det vil sige, at når man tager frisk brudt uranmalm fra Kvanefjeld, og det regner på det, så vil disse basiske stoffer gøre vandet basisk, svarende til, at man har kommet natriumhydroxid, natronlud, på vandet. Og det er måske ikke så farligt for de mennesker, der er der i nærheden, men dette basiske vand, det får vegetationen til at gå ud de steder, hvor den i stor koncentration rammer. Og går man op på Kvanefjeldet, så kan man se, at det vand, der siver ud af den gamle tunnel, der hvor det løber, der går vegetationen ud. Og det skyldes ikke, at der er gift, det skyldes ikke fluor, det skyldes simpelthen, at vandet er basisk. I de kommende få minutter, jeg har ikke så lang tid, vil jeg overordnet skitsere de miljøproblemstillinger, der er ved uranminedrift, og overordnet fortælle, hvordan man kan løse de mest kendte miljøproblemer. Først vil jeg nævne, at selve brydningen af uranmalm, nu snakker vi ikke om Kvanefjeld, nu snakker vi helt generelt, man kan enten bryde malm ved underjordiske minegange, eller man kan have et åbent brud.
underjordisk minegang. Det bedste eksempel, vi kender her i Grønland, det er Marmorilik. Malmen blev hentet ud af nogle minegange. Ved Ivitut i Sydgrønland, der havde man typisk åbent brud. Altså man graver eller sprænger simpelthen et hul ned og tager de værdifulde mineraler ud. I begge tilfælde har vi et støvproblem, som man skal tage hensyn til og som man skal løse. Ved det åbne brud, ja, der er det simpelthen sprængningerne og kørsel med lastbilerne, som skaber støv. Er det en uranmine, ja, så vil det støv naturligvis indeholde noget af malmen, så vil støvet indeholde noget af uranen og gøre støvet mere eller mindre radioaktivt. Så uranminer er det altså vigtigt, at man sørger for at begrænse støvspredningen. Havde det været en underjordisk mine, skulle den ventileres, og ventilationsluften ville så indeholde støvet. Derfor vil det være nødvendigt at rense ventilationsluften, hvis der er en uranmine. Udover det, man sprænger løs, der kan bruges, så vil man også sprænge noget malm eller med andre ord, klippe, som ligner malm lidt, men det er ikke godt nok. Det ligger i vejen. Det kalder vi for, vi har ikke noget dansk udtryk for det, vi kalder det for waste rock. Nogle gange ser man udtrykket gråbjerg. Gråbjerg og waste rock, det er det samme. Gråbjerg, det er det svenske udtryk, og waste rock er det engelske. Men det er en karakteristisk ting ved stort set alle miner, at man ser bunker af waste rock, klipper, som lå i vejen og som bare skal anbringes. De er naturligvis også kilde til eventuel miljøforurening. Det vil regne ned på dem, og regnvand vil sive igennem disse frisksprængte klippestykker, og der er en risiko for, at dette regnvand vil trække forurenende stoffer ud, som så bliver spredt i miljøet. Der kan også komme støv fra sådan en bunker. Så waste rock og støv, det er helt elementære ting, man skal tage hensyn til ved den primære minedrift. Når så man har fået noget malm, skilt waste rocken fra, så skal den oparbejdes. Og der indførte svenskerne også et udtryk i det danske sprog, et opberedningsanlæg. Det er altså en fabrik, hvor malmen kommer ind, og hvor malmen så bliver skilt i de mineraler, den består af. Som regel vil hovedparten af mineralerne være værdiløse. De ryger ud i tælingsbassinet. Nogle mineraler vil være det, man går efter, det man tjener pengene på. De vil meget ofte blive sendt ud til skib og eksporteret til videreforarbejdning et andet sted. Tailing, det er finknust malm, hvor alt det værdifulde er fjernet. De fleste miner vil producere virkelig store mængder tailing, og vil derfor have til opgave at deponere dem på forsvarlig måde. Og da tailing er finknust, hvis det lå tørt, så vil det give anledning til en støvspredning, og specielt med radioaktive miner, der vil man nødig have, at radioaktivitet bliver spredt i form af støv. Det er derfor vigtigt, at tailing opbevares, så det ikke støver. Og en måde at opbevare det, så det ikke støver, det er at dække det med vand. Når man har dækket det med vand, så vil der også nødvendigvis, I kan se, pumper det ud med vand, så vil der også skulle være et overløb. Noget af det, man koncentrerer sig om, også i miljøarbejde ved uranminer, det er, at dette overløb er så rent, at man kan lede det direkte ud i naturen. Det kunne indeholde radium, det kunne indeholde tungmetaller, det kunne indeholde fluor. Det kunne være stærkt basisk. Det er vigtigt, at det bliver undersøgt nøje, og man sørger for, at der er en rensningsproces klar. Nu vil jeg gå lidt ind på, hvilke mængder vi egentlig snakker om, og jeg vil især kigge på uranmalms lødighed. Hvor meget uran er der typisk i uranmalm rundt omkring? Og jeg har valgt nogle ganske få eksempler og sammenligner det med Kvanefjeldet. En af de miner, som det er meget relevant at sammenligne Kvanefjeldet med, det er den store uranmine, der ligger i det sydlige Afrika i Namibia. De har en malm med 300 gram uran per tons malm. Det er ikke ret meget anderledes end hvad Kvanefjeldet har. Kvanefjeldet har, alt efter hvordan man beregner det, mellem 250 og 350 gram uran per tons. Der er mange uranminer rundt om i verden, men den, der hedder Olympic Dam i Australien, har visse lighedspunkter med en kommende uranmine på Kvanefjeldet. For det første har den ikke særlig høj lødighed, 500 gram per tons. Det er sammenlignet med Kvanefjeld. For det andet, så er det en mine, hvor uran er et
biprodukt. Olympic Dam i Australien er primært en kobbermine, men sammen med kobberet er der lidt guld, der er lidt sølv, og der er også lidt uran. Så biproduktet uran gør i virkeligheden Olympic Dam til en uranmæssigt set meget stor mine, kobbermæssigt set en kæmpe mine. Men den har de lighedspunkter med Kvanefjeldet, så skal vi lære noget om miljø ved uranminer, ja, så kan vi kigge på Olympic Dam i Australien. Og jeg ved, at Grønland har haft en delegation i Australien, og de har besøgt Olympic Dam og kigget på miljøforholdene der. Desværre var jeg ikke selv med, men de fik set og lært en masse. Så fortalte Per, at Kazakhstan er det land i verden, der producerer mest uran. Deres malm har ca. 700 gram uran per tons. Og det er egentlig heller ikke så meget. Det er dog dobbelt så meget som Kvanefjeldet. Men det forekommer på en sådan måde, at det er meget nemt at udvinde. I Kazakhstan er der faktisk ingen uranminer. De pumper svovlsyre ned i undergrunden. Svovlsyren opløser uranet, pumper de svovlsyren op igen og trækker uranen ud. Der er man altså i stand til at producere uran uden minedrift. Den sidste kategori, det er de kanadiske uranminer, og der er en hel masse forskellige. De hedder alle sammen et eller andet mærkeligt. Der er MacArthur River, og den sidste, jeg læste om, en af de allerrigeste, den hedder Cigar Lake, den cigarformede sø i Canada. I nærheden af den er der en uranforekomst, som har 172 kilo uran per tons. Læg mærke til det, 172 kilo. Kvanefjeldet har 300 gram. Over i Canada har de altså noget uranmalm, som er næsten 1000 gange bedre end det, vi har i Grønland. I hvert fald 500 gange bedre. Så selvom Canada ligger tæt på Grønland, og selvom de har samme klima, så er det tvivlsomt, hvor meget vi kan lære af dem rent miljømæssigt. Fordi de skovler jo enormt rigt malm op, hvor vi skal have store mængder og oparbejde dem og have en masse tæling. Men det er også interessant at se, hvilken forskel der er på koncentrationer. Nogle steder 250 gram per tons op til 172 kilo per tons. Så meget kan uranlødigheder svinge. Hvis vi koncentrerer os lidt om Kvanefjeldsmalmen og ser, hvad indeholder den egentlig? Og vi er jo nødt til at snakke om Kvanefjeldet, for det er den eneste uranforekomst, hvor vi har sådan forholdsvis detaljeret kendskab til mange ting. 1 tons uranmalm har 10 kilo af det vandopløselige natriumfluorid, altså 1% natriumfluorid. Det er både godt og skidt, fordi natriumfluorid kan opløses i vand og give anledning til forurening af vandløb. Men det er også godt, fordi fluor er et efterstræbt grundstof. Hvis mineselskabet kan udvinde det fluor, der er, så har de noget, de kan sælge og tjene penge på. Og det man vil selvfølgelig kræve, at de enten udvinder alt fluoret, eller sørger for at rense alt vand, der strømmer fra Kvanefjeldet. Så indeholder 1 tons malm ca. 50 kilo stenstropin. Stenstropin, det er ikke første gang, I hører om det i dag. Det fortalte Per også om. Det er det mineral, som indeholder stort set alle de virkelig værdifulde ting. Stenstropin-mineralet, det indeholder sjældne jordartsmetaller, og det indeholder uran, og det indeholder i øvrigt også mange andre meget spændende grundstoffer. Kvanefjeldsmalmen indeholder også zink. Ikke forfærdelig meget. Cirka 10 kilo zinksulfid per tons. Men zinksulfiden er ret nem at udvinde ved en flotationsproces. Så når man taler om Kvanefjeldsmalmen, så er det også en zinkmalm. Zink kan udvindes og sælges. I det hele taget er Kvanefjeldsmalmen noget kompliceret noget. Det indeholder så mange forskellige ting. Så selvom man sagde, det, man kan ikke sige, at det er kun sjældne jordarter, det er ikke kun uran. Der er så mange ting i den malm, som gør det kompliceret. Nu vil jeg først sådan overordnet sige, hvor produktionsmetoder ved uranmalme, der kunne man sådan helt overordnet dele det i 3 forskellige måder at gribe det an på. Den grønne her, det er på dansk, at man bryder malmen og eksporterer malm alene. Man gør ikke noget ved den.
Vi forestiller os, at man har en uranforekomst, hvor der er så meget uran og andre værdifulde ting i, at man ikke behøver at koncentrere det. Vi springer malmen løs, putter det på et skib og sælger det. Det skete jo en overgang nede ved guldminen ved Nanortalik. Malmen havde så meget guld, at det kunne betale sig ikke at gøre noget ved den i Nanortalik. Man kunne sende malmen uforarbejdet ud af landet. Man kunne også tænke sig, at man siger, nej, vi vil ikke sende alle de mineraler, som ikke er penge værd. Det har vi ikke råd til at sejle væk. Vi må koncentrere de værdifulde mineraler. Og det gør man typisk ved flotation eller ved magnetisk separation. Så får man koncentreret det værdifulde ned på en mindre portion, som man så kan eksportere til et industriland, som kan oparbejde de grundstoffer, der er i det. Den sidste mulighed, der har jeg farvet rødt, det er, man siger, at vi vil ikke bare eksportere mineraler herude af Grønland, vi vil lave et mere færdigt produkt. Hvis man vil det, så vil det som regel være nødvendigt at lave en kemisk fabrik, som tager mineralerne ind og laver en eller anden form for kemisk separation, således at vi når et højere forædlet salgsprodukt. Men det kræver altså en kemisk fabrik. Hvis vi oversætter det her til Kvanefjeldet, så er den grønne løsning, vi eksporterer malmen, næppe så sandsynligt. Kvanefjeldet, som jeg viste før, har lavt indhold af uran, forholdsvis lavt indhold af sjældne jordarter. Det er ikke sandsynligt, at man vil eksportere malmen, som den er. Man vil efter al sandsynlighed være nødt til at koncentrere de værdifulde mineraler, og det er så især stenstropin, zinksulfid og fluorid. Fluorid kunne man så lave om til calciumfluorid, som også er et salgsprodukt. Det er i høj grad en realistisk mulighed. Vi laver mineralseparation, det vil sige flotation, laver nogle flotationskoncentrater og sælger det ud af landet. Tilbage bliver så tailingen, som skal deponeres. Hvis man i Kvanefjeldet vil gå videre og lave en kemisk fabrik, hvis man vil lave uranoxid, også kaldet yellow cake, og hvis man vil lave calciumfluorid, og hvis man vil koncentrere de sjældne jordarter i ren sjælden jordart, og ren zinksulfid, og ren niobium, og hvad der nu ellers er af ting, så bliver man også nødt til at lave en kemisk fabrik ved Kvanefjeldet. Og man kan allerede nu sige, at denne kemiske fabrik, den vil starte med, at stenstropinen skal opløses i svovlsyre. Så hvis man vil gå skridtet fuldt ud og lave færdige salgsprodukter, så skal vi have en fabrik, som importerer svovlsyre og behandler flotationskoncentratet med svovlsyre, udtrækker de værdifulde stoffer og står tilbage med en kemisk rest, brugt svovlsyre, kunne man kalde det. Hvad er så miljøforholdene ved de tre situationer? Hvis vi kun eksporterer uforarbejdet malm, så er miljøproblemerne opløselige stoffer i malm. Friskbrændt malm vil næsten altid have nogen opløselige stoffer. Og i Kvanefjeldet var det jo typisk fluor. Der vil være et minimalt radonproblem. For når malmen bare bliver sprængt løs og eksporteret, og den ikke bliver finknust, så er der ikke overflade nok til, at store mængder radon kan udslippe. Det vil være små mængder radon. Der vil naturligvis være støv ved selve sprængningen og transporten af malmen, og der vil til en vis grad, men det bliver et mindre problem, være et radiumudslip. Naturligvis vil der være gråbjerg. Nu bliver der lavet noter. Det er fint. Jeg er snart færdig, og så håber jeg, at vi tager en mere generel diskussion om de ting her. Der vil naturligvis også være gråbjerg. Hvis vi så går videre i vores tankegang og siger, at vi kigger ikke mere på, at rå malm bliver eksporteret. Vi kigger på, at vi laver et mineralkoncentrat. Så vil vi selvfølgelig have alle de samme miljøhensyn som ved produktion af malm, men der kommer 2 nye ting til, vi skal tage hensyn til. Det første, det er tungmetaller. Det er det kryds der med et parentes rundt om. Der er jo visse tungmetaller i Kvanefjeldet. Som I ved, så bliver uran med tiden lavet om til bly, så der er med sikkerhed bly i Kvanefjeldsmalmen. Det er et tungmetal, man hele tiden skal tage hensyn til.
Og laver man fluoridation, ja, så er bly mere tilgængelig for miljøet, end hvis man bare sender store klippestykker ud til eksport. Men det mest væsentlige ved mineralseparation er, at det producerer tailing. Eftersom vi koncentrerer de værdifulde ned på en lille portion, får vi en stor portion tailing, som skal deponeres. Og det har jeg lige omtalt. Går vi videre til at lave en kemisk fabrik, ja, så kommer der yderligere det problem her, som jeg bare har kaldt kemiske affaldsstoffer. Og når jeg ikke siger meget mere om det, så er det fordi, at den proces er ikke særlig godt beskrevet, men vi ved bare, at de skal bruge svovlsyre, og der kommer noget rest, som vil indeholde rester af svovlsyre. Men ret meget mere ved vi ikke. Men det er der er naturligvis flest krydser nede ved den kemiske behandling. Så nævnte jeg, at radium var et miljøproblem. Heldigvis er det et miljøproblem, som man kender løsningen på. Radium kan opløses i vandet, men radium er også et stof, som ligner et andet stof, der hedder barium. Og så gør man det, at man tilsætter en masse ekstra barium, og så fælder man det barium ud kemisk ved hjælp af natriumsulfat, får en bundfald. Så leder man vand og bundfald ud i en lille lagune, eller et bassin, man har lavet. Bundfaldet går til bunds, og det rene vand kan løbe videre. Så skal der være et ekstra bassin, så man er helt sikker på det. Det lyder enkelt, og det er vist egentlig også temmelig enkelt. Man kan fjerne radium fra vand ved den metode her, og det er en kendt teknik. Et andet problem, det er gasarten radon. Det er specielt, når man finknuser uranholdige bjergarter, at radonudslip er et problem. Og radon slipper ud i luften, så det er ikke noget med at behandle med kemikalier. Radon kommer ud i luften, og så er den desværre tilgængelig for mennesker og andre dyr, som indånder denne luft. Selve brydningen i sig selv giver ikke så meget radon, fordi vi ikke finknuser. Men når man finknuser malmen, så får den store overflade, og det radon, som hele tiden dannes ud for uranet. I kan nok huske, at uran det nedbrydes langsomt til nogle ting, som nedbrydes til andet, og på et tidspunkt bliver det til radon. Og radon, det er gas, den vil gerne ud af klipperne, og den vil gerne ud i luften. Og er det finknust, så kan den komme der. Den måde, man forhindrer, at radon kommer ud i luften, det er, at det finknuste malm så længe som muligt opbevares under vand. Man skal så huske en ting. Radon er også radioaktivt, og det forsvinder af sig selv, og det går endda ret hurtigt. Radon har en halveringstid på lige under 4 dage. Så har man en bestemt mængde radon. 4 dage efter har man kun halvt så meget, 8 dage efter har man kun en fjerdedel. 16 dage. Ja, okay. Men det halveres hele tiden, og efter 14 dage er det blevet halveret lidt over 3 gange. Så man skal egentlig bare passe på sit radon i lidt over 14 dage. Og det gør man ved at holde det under 1 meter vand. Så kan det ikke. Det kan selvfølgelig sagtens slippe igennem vandet og komme op, men det tager mere end 14 dage, og så er det blevet lavet om til noget, der ikke er gas. Så vand i sig selv, noget så simpelt som vand, bremser og forhindrer, at der kommer radon ud i luften. Når minen til sin tid lukker, beskrevet her, ja, så vil det være fint nok at blive ved at holde det under vand. Det er der ikke spor i vejen for. Spørgsmålet er bare, om det er en langtidssikker løsning. Det vil formodentlig blive vurderet, at vand kan jo fordampe, vand kan løbe væk. Vi må have noget, der med sikkerhed bliver liggende. Så når en mine lukker, så skal tailingsdepoterne tildækkes med et radonbremsende lag. Og der kunne man tænke sig ganske almindelig jord, 1 eller 2 meter jord, eller allerbedst ler. Ler ved bremser luft i at passere. Så først, mens minen er i gang, dækker man sit tailing med vand. Når minen lukker, dækker man med noget mere stabilt. Blanding af sten og jord er måske i virkeligheden det allerbedste. Og jeg tror, jeg vil lade det her være sidste slide inden diskussionen. Det er til gengæld et meget vigtigt budskab, der står i det her korte slide.
Det drejer sig om det, vi kalder en VVM-rapport. VVM er det danske udtryk, det betyder vurdering af virkning på miljøet. I engelsk og international litteratur bruger man EIA, Environmental Impact Assessment, men det er det samme. Og det er det dokument, som et mineselskab skal fremlægge, før det overhovedet har en chance for at få en udnyttelsesgodkendelse. I miljøvurderingsrapporten skal mineselskabet omhyggeligt redegøre for alle de miljømæssige konsekvenser, mineprojektet vil have. Det er noget, de skal fremlægge, inden de får tilladelse. De skal fremlægge en plan for, hvorledes man kan begrænse enhver form for forurening, enhver form for udslip til naturen. De skal fremlægge et program, så man kan overvåge, at de også overholder de ting, de har lovet. Og de skal fremlægge en konkret plan for, hvordan de vil lukke virksomheden til sin tid. Det kan ikke nytte, at mineselskabet siger, at vi fortsætter lige så længe det skal være. De skal mættes, inden de overhovedet går i gang med at starte, før de får lov til at bygge noget, skal de have en plan for, hvordan de vil rive det hele ned igen til sin tid. Og ikke nok med det, de skal også garantere, at der er penge til at rive det ned. Og det er tit penge, der skal ligge i 20, 30, 40, 50 år, før de overhovedet bliver brugt. Men pengene skal på en eller anden måde sikres. Alt det skal stå i VVM-rapporten. Når den bliver afleveret, så vil den rapport blive sendt til vurdering hos en række eksperter. Og en af eksperterne, det er Dansk Center for Miljø og Energi, hvor jeg arbejder. Og vi har en lille stab, som har hver sin ekspertise. Vi gennemgår VVM-rapporten og ser, om det er troværdigt, det de har skrevet, og prøver at vurdere det. Og så sender vi vores vurdering til de grønlandske myndigheder, som så beslutter, hvad de mener om vurderingen, eller hvad de mener om virkningerne på miljøet. Er det her noget, vi kan acceptere eller ej? Denne VVM-rapport og vores vurdering af den bliver lagt ud til offentlig høring, så alle i Grønland, i virkeligheden alle i hele verden, for det kommer ud på internettet, kan læse, hvordan man mener, miljøpåvirkningen af et mineprojekt bliver, og alle har mulighed for at udtale sig om det. En sådan rapport har lige været lagt ud for Tanbreeze-projektet ved Kringlerne, hvor man vil bryde et andet mineral, der hedder ødiolyt, og det blev livligt diskuteret på internettet, og alle større organisationer i Grønland vurderede den og kom med udtalelser om det. Noget lignende skal også ske for uranmineprojekter. Jeg vurderer bare, at den rapport for en uranmine, den vil blive meget tyk og meget indholdsrig. Men den skal lægges ud til offentlig vurdering, og offentlig vurdering skal ende op med nogle kommentarer fra alle, som er interesseret i det. Og til sidst skal de grønlandske myndigheder så beslutte, om de synes, det er godt nok. Og så kommer en vigtig pointe. Denne VVM-rapport har vi ikke set endnu for Kvanefjeldet. Det vil sige, at der er faktisk ingen, der officielt ved, hvad miljøpåvirkningerne fra en mine på Kvanefjeldet vil blive. Jeg har fortalt om en hel masse, men jeg havde ikke sat tal på ret meget af det. De kommer først i VVM-rapporten, og først når den kommer, kan vi begynde at snakke i detaljer om, hvad sker der, hvis der kommer en uranmine der og det sted. Og det gælder også Kvanefjeldet. Vi ved ikke endnu i detaljer, hvad miljøpåvirkningen bliver. Vi ved ikke engang, hvordan helt præcis, at mineselskabet har tænkt sig at udvinde sjældne jordart, uran og andre ting. Vi ved ikke, om de vil lave flotation og sende flotationskoncentrater ud af landet, eller om de vil lave en kemisk fabrik. Og der er jo mange forskellige hensyn at tage her. En kemisk fabrik, det giver flere arbejdspladser, det giver flere skatteindtægter, flere indtægter til Grønland, men det giver også øgede miljøforhold, miljøproblemer, som skal løses. Og jeg ved, at der er en ivrig forhandling og diskussion mellem selskabet og de grønlandske myndigheder i gang i øjeblikket, men jeg ved ikke, hvad resultatet ender med at blive. Idisimattu taamsaqqummiussaamata innuttaasut paastitsinnianerni ornigussimasut apeqqutiqpassuutikissavagut tupinnangitsumik uuraanissiornermi
аватангисан пингортитамут инуннутсунниутаассиннаасут эрнуматигинеқарнерпаалтик апеққутигинеқарнерпаанут тилааппут аамали алларпассуу тапеққутигинеқарпут тааккуалу сариартигит сисимиуни иннуттаассунут атаатсимиистинерму таккуссимасут илагаат Агнес Олсен нерисассат ураантақарсинаасарнерат саққуммиисут илаата саққуммиуммагу ураани талиммик аатитассарсиортоқалиссаалуарпат нерисассат акоқарпаллаарсинаалернерат эрнумматигаа та апеққутигиаккуин ассерсуутисунанерисассақанеқ та акиуминааттиккамикку ассерсуумиллун таасақарсинаанатик та ассу таан амигаатигинарпо илуам налернилерлути икиоққугалуарамит иламинут акинеқарнани та но исумаарлут тассами имма сунтама имма илисамасақарфигисиннаангила тиа илуассагалуарлун ассерсуусиортарсинаасуугуник соорлу нерисассаниттарпо ассерсуутингуарлун атаасер миннерпаам таатакорлооруминарнингорсарлугу сунарпиа пинеқарнерс уанни иллинаминертиерсиссутингакку нерисассугу писиннаан тассам сунатамам ила эққаанеқартарпо сунатамам улерианартум акоқарпо кися ила уан намминерлут эққаагамик ассерсуут игалуу ила аамнерисассанииттартоқ кися оқарнати қаанеқсуми таа аспаасерусиннарсигалуарма аперигалуарама таавал илуам акиссутисисиннаанаг илисиматуулли нерисатсини ураантақалаарсинаасарнера налингиннаасуунеқарпаа. Det jeg mente var, at vi får uran, kalium, thorium, kulstof 14, alle de radioaktive stoffer, jeg talte om, det er jo grundstoffer, og de findes overalt på jorden, og de vil også findes i en eller anden koncentration i vores mad. Og det tal, jeg nævnte, det er så en beregnet værdi for, hvor meget vi tilsammen indtager af alle de radioaktive stoffer. Og det viste sig også, at det var af mindre betydning end flere af de andre kilder. Kuitaanilu savaatqarfiit arlaqarput uuraan talimillu aatitassarsiortoqalissappat taakkuah mingutsinneqarsinnaanerat aama ernummatiginneqartun ilaavoq taakkuli qanorpiaq mingutsinneqarsinnaantigineri maannamut suli annertunerusumik ilismaneqangilaq. Hvis der kommer en mine, så er det helt sikkert, at de vil producere en eller anden form for støv, og det vil blæse ud i naturen rundt om. Nøjagtigt hvor meget der kommer, og hvor langt væk det blæser, det skal vi læse i den VVM-rapport, som vi forventer kommer inden for et år. Det er mit håb, at støvspredningen vil begrænse sig til nærområdet omkring minen, det vil sige en eller anden del af Dyrnæsdal. Men hvor meget, og om det er rigtigt, det ser vi i VVM-rapporten. Men hvor meget, altså hvor mange kilometer tror du støv kan sprede sig? Støv kan sprede sig meget langt, men jo længere væk man kommer, des mindre betydning har det. Det er kun de meget fine partikler, der går meget langt væk. Det vil typisk være noget, der generer inden for 1 eller 2 kilometer. Kuannersuit kilometerinik arfiniliinnernik narsamut qanitsigimmat uuraansiortoqalissangaluarpat taamattumma kinguneqarnerloriussuarsinnaanera ilulissani innuttaasut ilaanniit ernummatigineqartunut ilaavoq. Altså for mig er det svært at forstå, hvorfor de skal lægge, altså hvor man har valgt lige netop Kvanefjeldet. Fordi jeg kunne forstå, at der er sådan forskellige steder. For eksempel Nordøst Grønland, der er der også uranforekomster. Så kan man på nogle måder få politikerne til at indse, at de ikke lige det rette sted måske at udvinde uran. Hvis jeg skal svare på det, altså hvad politikerne måtte tænke, og hvordan de måtte bestemme sig, det lader jeg ligesom være ude af den her diskussion. Men når Kvanefjeldet er kommet ind, så er det jo ikke på grund af uran. Det er jo kommet ind på grund af de sjældne jordartsmetaller. Det er det marked, som selskabet ligesom går efter. Og så er uran, hvad kan man sige, en slags følgeprodukt i den sammenhæng. Og selvom vi kender andre sjældne jordartsprojekter, så er det jo op til de enkelte virksomheder at bestemme inden for deres licensområde, vel at mærke, hvor de ligesom vil operere. Så det er jo ikke et statsforetagende, hvor man kan sige, at man tager nogle overordnede statshensyn. Altså, man har et licenssystem, hvor selskaberne kan få ret til først at efterforske, og hvis de opfylder nogle bestemte krav,
kan de også få ret til at udvinde materialet. Så derfor kan man sige, at det er jo sådan en slags almindelige markedskræfter, som bestemmer, hvor tingene skal foregå henne. Og altså, om der kommer en uranforekomst et andet sted, det kan godt være, men det bliver lidt det bliver et nyt projekt og nogle andre vilkår. Og jeg vil også tilføje, at Kvanefjeld er altså den eneste af dem, som vi virkelig ved noget om. Resten, det er sådan stadigvæk til en vis grad gætteværk. Таманнарпиақ аамернуматигалугу каарлуссуарми иннуттаасуп уурааниссиортоқалиссаалуарпат аютаортоқарнерани нарсап инуарутинеқарсинаанера ернуматигаа. Den type ulykker, der kan ske ved en uranmine, det er ikke sådan noget, som sker ved atomkraftværker. Det er ikke sådan noget med, at der bliver spredt cesium og jod osv. Ulykker ved miner, det er sådan noget med trafikulykker og forkert omgang med sprængstoffer, og folk kan få sten i hovedet. Nukleare ulykker kan ikke ske ved en mine. Det kan ske i steder, hvor man producerer atomvåben, og det kan ske i atomkraftanlæg. Så sådan noget med, at den radioaktive sky spreder sig ud over, det kan ikke ske. Kuannersuarni aatitassani qaqutigoortunik aatitassarsiortoqalissaaluarpat uuraanitalinik aatitassarsiortoqarsinnaanera pingitsoortineqarsinnaanersoq sissimiun innuttaasut ilaata paaserustaasa ilagaat. Tror I, Kvanefjeld vil overleve uden uran som biprodukt? Man kan godt producere sjældne jordartsmetaller, men hvor skal man gøre uranen? Så uranen vil blive produceret uanset. Så du kan ikke gøre det ene uden det andet. Men eftersom jeg sagde før, at uranbidraget er cirka 7%, så kunne det jo godt være, jeg kender ikke deres krav til rentabilitet, men man kunne da godt forestille sig, at de sagde, okay, vi kan leve med det, men det løser jo ikke problemet omkring uran. Men kunne den betale sig? Jamen, jeg kan jo ikke vide, hvad de stiller af krav. Men altså, uran er forholdsvis lille bidrag til, altså, i den samlede økonomi. Men der vil jo ikke være mange købmandsbutikker, som ikke vil prøve at sælge alle varerne. Altså, selvfølgelig vil man gøre det. Kuannersuarni pilersaarut nunarsuarmi pilersaarutini kisimiingilaq aatitasanumi qaqutigoortuni pilersaarutit 200 missaaniittut nunarsuatsinni pilersaarutiineqarput. Taakkulu tamarmik piviusungorsinnaangimmata kuannersuarni pilersaarut piviusungussappat maannangaaq iliusqartoqartariaqartoq ilisimaattuut saqqummiisooqaatigaat aningaasaliinissanul tungasut innuttaasut ilaata aamma iluissanut takkussimasut paasorustaasa ilagaat. Ja, hallo. Mit navn er Sune. Jeg er erhvervschef her i kommunen. Mit spørgsmål kører lidt på forekomster og levetid, når det kommer til produktion. Jeg har delvis en baggrund i olieindustrien tilbage i 90'erne, og der husker jeg for eksempel i start af 80'erne, da Mærsk fandt Ekofisk som det første felt i Nordsøen, blev det vurderet at vare til 80 cirka. Så fik de en 25 års levetid på et tidspunkt. Og jeg tror aldrig, at den estimerede levetid har været længere på Ekofisk, end den er nu. Og nu er det snart mange år siden. Så jeg kender ikke specielt meget til den her slags produktion og drift og miner. Så mit spørgsmål går egentlig på jeres betragtninger omkring sådan nogle udviklinger, der kan påvirke både de antagede forekomster og produktionens levetid. Hvis vi kigger på den første del af spørgsmålet, hvad er levetiden, så er det sådan, at selskaberne altid starter op med en minimum reserve. De borer altså op en reserve, som er så stor, så banken, som skal låne dem pengene, er tilfreds med, at de kan nå at få forrentet deres kapital. Det er i mineverden typisk lidt afhængig af projekternes størrelse, men typisk 20 år. Men det første, der så sker, når projektet er etableret,
det er, at man begynder at lave efterforskning omkring minen. Fordi det er jo der, hvor man måske allerede har nogle indikationer på, at der kan være mere. Så derfor ser man næsten altid, at den estimerede levetid, den er længere, selvfølgelig hvis alt andet lige, altså priserne holder osv. Men så er der simpelthen et hold af geologer, som ikke laver andet end at prøve at øge malmreserven, enten ned efter eller ud efter osv. Og vi ser diskussionen lidt også i forbindelse med ISUA, om det nu er langt nok. Der har netop været også den her diskussion med investorerne, at der er tilpas meget malm, til man kan nå at få kapitalen tilbage igen. Nunatsinnaati tassarsiorfinnik ammaasuqartinnagu akuersissutit isumaissallu allat piaqeqqarneqartussaaput taakku ilagaat aati tassarsiorfissatut pilersaarut aallartisaaluarpat pinngortitamut avatangiisunullu sunniutigisinnaassaasa naunaarusiarinissaat naunaaruttaanna aamma VVM-mik taarunneqartoq sulifeqarfiup aati tassarsiorusuttup nammineerluni aningasalerlugu suliaritittarpaa sulifeqarfiullu nammineerluni aningasalersuisarnera innuttaasut ilaata eqqarsarnertoqartippaa. Der har været noget kritik af de her VVM, fordi det er virksomhederne selv, der står for dem. Hvordan betragter I den kritik? Altså, at de ikke er saglige nok, fordi det er virksomhederne selv, der producerer dem? Hvis det var sådan umiddelbart, så vil jeg sige ja. Det er faktisk aldrig mineselskaberne direkte, der udfører VVM-undersøgelser. De betaler for det, men det er aldrig dem, der laver miljøarbejdet. De hyrer altid et anerkendt konsulentfirma. Når det gælder Kvanefjeldet, så har Greenland Minerals and Energy hyret en række konsulentfirmaer. Det vigtigste af dem er nok et firma, der i øvrigt ligger i Roskilde, der hedder Orbicon. Det er det tidligere hedeselskab. Det er et meget anerkendt dansk konsulentfirma, som overordnet står for VVM-redegørelsen. De har så igen underentreprenører nogle andre konsulentfirmaer. Der er et firma, der undersøger støvspredning. Der er et firma, som laver toksicitetsundersøgelserne. Der er jeg tror, det er samme firma, der laver udludningsforsøgene. Så det er spredt ud på en række konsulentfirmaer. Og man vil ikke bare acceptere små proforma-selskaber. Det er altså store anerkendte konsulentfirmaer, der laver disse undersøgelser. Dertil kommer, at det arbejde, der skal laves, det bliver i princip besluttet i samarbejde med Dansk Center for Miljø og Energi og Råstofstyrelsen i Grønland. Så mineselskabet bestemmer faktisk utroligt lidt. De får bare lov at betale. Og så håber jeg, du er mere rolig i den situation. Yderligere, når så rapporterne kommer, så bliver de jo nærlæst og studeret, og der kommer DCE ind igen. Men der kommer i høj grad også høringsfasen ind. Alt i VVM-rapporten bliver lagt ud til offentlig høring, og alle, som har interesse i det, kan læse dem, og alle, der har interesse i det, kan kommentere og sende deres bemærkninger ind til råstofmyndighederne i Grønland. Så der er alt mulig kontrol. Lige på det punkt synes jeg, at Grønland har et godt system. Uran tarinnik aatistassarsiortoqassaaluarpat pingortitamut sunniutigisinnaasai ersissutiineqarlutik innuttaasunut ataatimiistinerni apeqqutiineqarnerpaanut ilaapput aatistassarsiortoqalissaaluarpallu pingortitap mingutsinneqarnerata annikinnerpaanissaa qanoq qulakkerneqarsinaanersoq aamma apeqqutiineqarpoq. Der er jo en hel masse tanker, som kredser rundt lige nu, fordi der er så mange oplysninger. Ja. Men til mit første spørgsmål, der svarer blandt andet, at det er ikke kun uran, det skal efterforskes, eller hvad man kalder det, men det er lige så meget de sjældne jordarter. Så er det ikke, selve begrebet, er det ikke en misvisende, at det er uran, man vil godt undersøge. Så hvorfor ikke kalde det for sjældne jordarter? For det var den opfattelse, jeg fik lige før. I nævnte også, at restprodukter, de er vanskeligt at bevare, og det koster rigtig meget. De er ret dyrt. Så det jeg godt vil høre nu, det er, at når man starter med selve efterforskningen, eller hvad det er, hvordan er det, man vil sikre, eller hvem skal sikre, at miljøet ikke bliver
forurenet på en farlig måde. Altså, det vil jeg godt have svar på. Jeg tager lige den første del, og så giver jeg det til Gert bagefter. Det med navnet, de sjældne jordartsmetaller, det er helt rigtigt. Det er meget uhensigtsmæssigt, men det er en historisk ting. Fordi de blev fundet i Sverige i 1784, for at være helt præcis. Og derfor er det der med jordarter, så der er også sådan lidt oversættelsesbesvær. Og dengang var de sjældne. Men de er, hvis vi kigger på jordens opbygning og skorpen og sådan noget, så er de sådan nogenlunde på niveau med bly og nikkel og sådan noget. Så geologisk set synes vi ikke, de er sjældne. Og det er heller ikke jord. Det er metaller, som sidder inde i mineralerne. Og jeg synes stadigvæk, at det er rigtigt at kalde det et sjældent jordartsprojekt. Fordi det er de sjældne jordarter, som er hovedproduktet. Det er Kvanefjeldet, jeg refererer til. Så når vi snakker Kvanefjeld, så er det nu et sjældent jordartsproduktsprojekt. Da Risø var der i sin tid, der tænkte vi slet ikke på de sjældne jordarter. Det var ikke en del af der var ingen efterspørgsel. Vi var knap nok opmærksomme på, at de var der. Vi havde analyseret det, men vi tænkte ikke på det. Så dengang var det et uranprojekt, fordi der var uran hovedproduktet. Så jeg synes sådan set, det er fair nok at kalde det et sjældent jordartsprojekt med uran som biprodukt. Og det næste spørgsmål, det gik på, hvordan man så vil sikre miljøet. Og det var jo det, jeg håbede, jeg havde besvaret i mit måske lidt for lange, eller måske for korte indlæg. Men det går altså på, at man stiller en række standardkrav til mineselskaber. Undersøg giftighed, undersøg opløselighed, undersøg, hvor meget det støver, beregn støvspredningen, skriv en VVM-rapport om det, og den VVM-rapport skal underkastes både eksperters vurdering og offentlighedens vurdering. Det er sådan, man sikrer det. Men hvis vi skal gå i detaljer, så er der jo timer, man kunne snakke om det her. Uran mot naakaarluinnarnerup atorunnaarsineqarneranut peqqutaatineqartunu ilaavoq suliffisaaleqinaruissuup akiorniarneqarnissaa tamannalu aama innuttaasuniit arayutsineqangilaq kuannersuarni aatitassarsiortoqalissaaluarpat suliffissat qanoq amerlatigisut pilersineqarsinnaanaqat apeqqutigineqaqattaartunut ilaammat. Lars, jeg har et spørgsmål omkring, nu er I jo teknikere, jeg ved ikke om I har et bud på, hvor mange arbejdspladser kunne sådan et mineprojekt i det område, Kvanefjeldet, give til Grønland? Og et andet spørgsmål er det sådan, at man skal have en masse udenlandsk ekspertise ind, eller vil man også kunne få nogle arbejdspladser til Grønland, grønlandske arbejdere? Eller skal man i gang med at uddanne en hel masse folk? Har I en idé om det? Altså vi har den idé, som selskabet selv har lagt frem i nogle af deres projektforslag indtil nu. Og det er sådan, at hvis jeg husker ret, i selve driftfasen, så skal der bruges cirka 300 personer. Hvoraf jeg tror, at det er mere end halvdelen, som vil være lokale. Og fordi der er en meget stor del af driften er ting, som i forvejen har uddannelser til, og altså blandt andet i Sisimiut på Bjergværksskolen. Altså så der er folk, som er uddannet og kan blive uddannet sådan inden for rimelig kort tid til de her. Så er det klart, der også vil være en del sådan mere teknisk specielle ting, hvor man må tage folk ind. Men jeg tror også, at man skal sige, at selskabet er faktisk ikke færdig med deres overvejelser af, hvorvidt det skal være det vi kalder fly-in, fly-out camp, hvor man netop bringer folk udefra ind til nøglepositionerne, eller om man vil basere det på en mere permanent
og lokalstab. Det tror jeg er nogle af de ting, som vil komme ret sent i forløbet, fordi det er der, hvor de ligesom kan dreje lidt på de økonomiske skruer, og det vil i hvert fald også ske i forbindelse med forhandlingerne med selvstyret, fordi der vil man jo netop stille krav om grønlandske arbejdspladser. Så det vil blive en del af diskussionen på det tidspunkt. Qingudanernik radioaktiviusunik ulorianartunilluunniit aatitassarsiortoqartillugu aatitassanik qalluinermisinnikut aamatailingsnik taagorneqartut nunnammut matoorutingikkaani arrorsiillugit tatsinut allunullu matoorunniarneqartarput kuannersuarni pilersaarut qiviaraanni taasseq narsamiit 7 kilometerinik ungasittigisoq sinnikunut uningatitivisatut siunnersuutiineqarsmavoq aatitassarsiorfinnili allani pissutit taamaattut atuunnersut ilulissani innuttaasut paasorusuppaat. Jamen det er bare sådan et helt almindeligt tvivlsspørgsmål, jeg lige skal have svar på. Med hensyn til de her tailings, som jo er en ret problematisk ting, bliver de også gemt i naturligt forekommende søer i minen i Australien? Jeg ved ikke, hvordan det er i Australien, men i hvert fald mange steder så gør de. Men jeg tror lige, jeg rækker den over så gært. Ja, nej, ikke i Australien. Det mest almindelige er nok, at man bygger nogle dæmninger, som er vandtætte, og ligesom skaber en sø og opbevarer tælling i den. Det er langt det mest udbredte. Det er sjældent, at man har en sø, som man sådan i godsøjne kan ofre som der sæk. Andre steder i verden, der Namibia og Olympic Dam, det er et stort fladt område. Der er ikke sådan en højtliggende dyb sø, som kan bruges. Aatitassarsiornerup nalaani taamaallaat pingortitamut inunullusunniutissaa ernermatigineqartunut kisimik ilaangallat aamali aatitassarsiorfiit matunerani qanoq qularnaarneqarsinnaaneri apeqqutigineqartunut ilaapput. I sagde, at når man laver sådan en mine, og man ligesom laver planerne for oprettelsen af minen, så skal der også være en plan for, hvordan man lukker minen ned, og hvad man gør bagefter. Og at der skal være økonomi til det. Er det sådan, altså bliver der deponeret et beløb på forhånd, eller hvad? Så det er ikke sådan, at hvis nu selskabet går fallit, så står man med... Altså for den korte udgave af det svar, det er for eksempel, da de lukkede den sorte engel. Der mener jeg, at tallet var omkring 80 millioner, som var under kontrol af Nuuk. Ja. Var det omkring 80 millioner? Der er, altså i det licenssystem, Grønland har nu, så er der simpelthen sat penge af. Paastitsiniaalluni angalanequna innuttaasunut paastitsiniaanermut takkuttuniit arlalitsigut isormartorsiorneqarpoq uuraani talinnik aatitassarsiornissamut paasissutissat innuttaasunut angunneqartut naamaginartinneqaratik apeqqutigineqartunut ilaapput aammali paastitsiniaanermi uanni ilissimatuut saqqummiussaat ilaatigut kisitsaavallaarsuarneqarput soorluallaqqaataani takusatsituut takussutissaanik assersuutinik innuttaasut ilaat takorsukkaluaramik ilissimatuullu paassitsiniaasut uuraani talinnik aatitassarsiornissamut qanoq namminneerlutik isumaqarneri paaserusunneqarput. Hvad er jeres personlige mening om Kvanefjeldet for eksempel? Jeg kigger på det som geolog. Jeg er ikke borger i Grønland, men som geolog er det vanvittigt spændende. Altså hele den geologi, som er i det område, er for en geolog meget, meget spændende. Og jeg synes også, fordi jeg nu har været fedtet ind i det fra 80'erne, at det er jo også meget interessant at se, hvordan det blusser op som uran, og så dør det hen, og så kommer de sjældne jordarter, og så får det sådan et nyt liv. Så det er min tilgang. Men jeg skal hverken bestemme eller bo der eller noget som helst. Så jeg har ikke jeg har kun min hvad skal man sige, geologinteresse involveret i det. Ja, jeg gør meget ud af ikke at have en personlig mening, fordi jeg skal jo sammen med Per rådgive de grønlandske myndigheder. Vi skal give
fagligt korrekt rådgivning. Har vi først over for en eller anden institution sagt, vi er imod Kvanefjeld, eller jeg kan vældig godt lide Kvanefjeld, så er det jo ikke mere en troværdig faglig rådgivning, vi giver. Så derfor prøver vi, så godt vi kan, at undertrykke enhver form for personlig holdning til det. Vi skal give kendsgerninger, vi skal give tal om millisievert og røntgen osv. Men det er jeg her, der skal have en mening om det, ikke os, om vi vil have den mine eller ej. Okay. I den her bekendelsesrække her, så lad mig sige også, at jeg har lidt samme indstilling som Per. For mig er det her videnskab. Jeg er vant til at kigge på den slags ting. Jeg er vant til at vurdere det. Hvor spændende. Hvad kan jeg bidrage med af viden? Hvad kan jeg bidrage med af forståelse? Og derved er man på en måde så langt inde i sagen, at det der med pludselig at sætte sig i en borgers sted, der bor i Narsaq, det er næsten umuligt. For jeg ved for mig, jeg kender for mange, jeg vil altid have en masse visser. Så man kan sige det sådan, for mig vil det være et spørgsmål om, og det er sådan noget, jeg har afholdt mig fra at gøre helt bevidst, fordi jeg gerne vil være neutral. Men for mig vil det være et spørgsmål om at sætte mig ned og vurdere, og det har vi jo ikke snakket så meget om i dag, hvad er fordelene? Og det, der slog mig, da jeg sammen med Gerhard deltog i et lignende arrangement i Narsaq, hvor der var meget stor fremmøde, meget stor interesse, og ikke mindre end 2 underskriftindsamlinger. Der var der 600-700 mennesker, som havde skrevet under på, at de ville bestemt helst ikke have en mine, men der var andre 600-700 mennesker, der havde skrevet under på, at de ville meget gerne have en mine, for de kunne ikke se, at Narsaq som samfund havde en tilværelse, hvis ikke der kom disse arbejdspladser. Fordi som de sagde til os, og som de sagde offentligt ved det møde, derfor kan jeg gentage det her, byen er jo ved at dø. Der er jo ikke arbejde til alle. Folk forsvinder. De unge mennesker forsvinder. Så hvis ikke der er et eller andet arbejde, så er det spørgsmål, om der er noget, der hedder Narsaq. Oran pilluoqallineq tamaan killeqarnaviarunanngilaq neriuppungut oran pillunpaatitsingaallun angalanunguani pissarsiaqarluarsimassi qoinaq isiinnaarsi ajunginiarsi